For at sætte maskerne tilbage på pinden, så tager jeg bare min strikpind igennem alle maskerne. Det gør jeg hele vejen rundt. Og så kan jeg bagefter trække den her tråd ud. Nu har jeg sat alle maskerne på pinden, og jeg kan trække den her tråd ud. Sådan her. Så skal jeg samle masker op. Når jeg skal samle masker op, så har jeg min tråd her. Og jeg lader et godt stykke hænge her. Så holder jeg med min højre hånd. Og så tager jeg min højre strikpind og stikker den igennem der, hvor jeg skal samle masken op. Jeg skal først samle masker op i det her hjørne mellem de her masker og de masker, der bliver slået op til armegab. Så skal jeg samle masker op i de her masker. Og jeg samler bare masker op ved at stikke min højre pind igennem en maske og henter tråden og ud igen. Og så kommer der en maske, der ligger på pinden her. Og jeg samler op så mange masker, som der står i opskriften. Nu har jeg samlet op det antal masker, jeg skal. Og så vil jeg bare strikke ret her videre på de her masker, der ligger til hvile. Og jeg strikker ret indtil jeg kommer til en maske, inden de masker jeg samler op. Nu har jeg kommet til en maske, før de her masker jeg slår op. Og jeg skal lave en indtagning, hvor undgår hul her ved armegabet. Og jeg laver bare en indtagning med at tage min højre strikpind ind i begge de her masker. Så i stedet for at strikke en maske ret, så strikker jeg begge masker ret. Henter tråden og ud igen. Så tager maskerne af pinden. Det er en ret stor maske her, fordi det var her jeg startede med tråden. Så kan jeg bare stramme til. Sådan her. Og så strikker jeg så mange masker, som der står i opskriften. Og så placerer jeg min maskemarkør. Strikker igen så mange masker, som der står. Og så skal jeg lave en indtagning på den anden side. Ved at strikke den her maske sammen med den her første maske, der var til hvile. Og igen tager jeg bare min højre strikpind igennem begge masker og henter tråden og ud. Og tager maskerne af pinden. Og så er 2 masker blevet til en maske. Og nu skal jeg bare strikke ret i så mange omgange, som der står. Nu vil jeg skifte pind, samtidig som jeg strikker rib. Og det gør jeg bare på samme måde, som når jeg strikker bunden af kroppen. Jeg tager den nye pind her. Så strikker jeg masken over i det her ribmønster, som er 2 retmasker. Efterfulgt af 2 vrangmasker. Og sådan bliver jeg ved hele omgangen. Så strikker jeg bare rib i så mange omgange, som der står i opskriften. Nu har jeg strikket rib i så mange omgange, som jeg skal. Og jeg skal lukke maskerne af. Det gør jeg ved at strikke 2 masker efter det her mønster. Og så tager jeg min venstre strikpind og løfter den første maske over den anden. Sådan her. Så strikker jeg en maske mere. Det skal strikkes enten ret eller vrang, eftersom det har ribmønster. Så tager jeg igen den første maske og løfter den over den anden. Og sådan bliver jeg ved hele omgangen ud. Når jeg kommer til den sidste maske, jeg lukker af, så tager jeg og laver den lidt stor. Tager pinden ud, så bryder jeg garnet. Og så tager jeg den her tråd igennem den her maske. Sådan her.
så har jeg lukket af. Når jeg skal hæfte ender, så vil jeg hæfte både de her ender i slutningen af min rib, i tillæg til de her tråde, som har opstået, mens jeg har skiftet farve. Og det vil jeg gøre på indersiden af trøjen, så man ikke kan se den. Jeg vil bruge en ølnål her. Så vil jeg tage tråden igennem ølnålen. Så vil jeg for eksempel sy den herover, fordi man kan se, at der er sådan lidt et hak her. Så jeg vil sy den herover, for at den skal blive mere jævn. Og det gør jeg bare ved at sy tråden igennem nogle masker på den her side og stramme til. Og så vil jeg sy tråden lidt frem og tilbage for at sikre, at den sådan, det vil se flot ud. Og at man ikke vil få det der hak, der var. Og når jeg har gjort det et par gange, så vil jeg fæste tråden ved at sy den lidt igennem nogle masker. Lidt længere ned, så man ikke fæster den sådan helt øverst i kanten, men lidt længere ned. Så vil jeg igen sy den igennem en maske, uden at trække den helt igennem. Men sådan her. Og så vil jeg tage den her tråd i den her løkke 2 gange. Sådan her. Så vil jeg stramme til. Så vil jeg klippe tråden. Så har jeg fæstet den ind. Og det samme gør jeg ved alle de løse ender, der er opstået.